hedder Jeanette Bæk, og jeg er fra Lyskernen. De evner, jeg har som clairvoyant medie, det er evner, jeg er vokset op med. Jeg har blandt andet taget uddannelse hos Spirit of Life i Nordsjælland. Jeg har taget uddannelse over flere gange på Arthur Findlay College i England. Og så har jeg taget min psykoterapeutiske uddannelse på Psykoterapeutisk Akademi. Jeg besluttede at tage min Reiki-uddannelse for nogle år siden, og har taget den hos Inner Joy i Næstved, hvor jeg er blevet Reiki-mester. Som noget nyt begynder jeg også at arbejde med bars, så jeg er begyndt at arbejde med bars. Og bars Energetic Facelift, som er fantastisk. Alle de her ting, dem kan du læse meget mere om inde på min hjemmeside, som hedder lyskernen.dk. Rigtig god fornøjelse.